Så lige siden LEGO Ninjago startede, har vi fået sygt mange forskellige minifigurer. Nogle af de her minifigurer er federe end andre, nogle af de her minifigurer er virkelig nemme at få fat i, og er virkelig billige at få fat i, og så er der også nogle af de her minifigurer, som er virkelig dyre og som er virkelig svære at få fat i. I hvert fald skal den her video simpelthen handle om de top 10 dyreste LEGO Ninjago minifigurer. Inden vi simpelthen lige kommer 100% i gang med den her video, er der lige et par små ting, jeg gerne lige vil sige. Og den første ting, jeg gerne lige hurtigt vil sige, er, at det kan godt være, at den her top 10 med de dyreste LEGO Ninjago minifigurer ikke er helt up to date, fordi priserne ændrer sig hele tiden på de her figurer, så det vil sige, at listen eller top 10'en også hele tiden ændrer sig. Så ja, igen kan det godt være, at den ikke er helt up to date, men den her liste lavede jeg for 4-5 dage siden, så den burde passe rimelig godt til i dag. Så skal det også lige siges, at den her liste er lavet ud for priserne, når de her figurer er i helt ny stand eller er helt nye, men jeg kommer stadig til at nævne, hvad de koster som brugte. Og så skal jeg simpelthen også lige sige den sidste ting, inden vi kommer i gang med at kigge på minifigurerne, og det er simpelthen, at alt information i den her video kommer fra Bricksets og fra Bricklink. Så vi starter selvfølgelig ud på 10. pladsen, hvor vi simpelthen har Time Trend af Chronix. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2017, hvor man simpelthen kunne få den her figur i et sæt, som simpelthen var sæt nummer 70626, Dawn of the Iron Doom. Den her minifigur koster simpelthen 324 kr. Som ny, og hvis man gerne vil have den her minifigur brugt, så koster den simpelthen 258 kr. Overall synes jeg, at den her figur er virkelig, virkelig fed. Jeg kan virkelig godt lide prinsene på brystet og på benene, og så kan jeg også virkelig godt lide det her headpiece, den her figur simpelthen har, og ja, så kan jeg også virkelig godt lide det her grønne stofpiece, der går ud over skulderen. Nu går vi simpelthen videre til 9. pladsen, hvor vi simpelthen har Ninjoid White. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2018 i et sæt, som simpelthen er sæt nummer 500438 Ninjago Minifigur Collection. Det her sæt var sådan en accessory pack, hvor man simpelthen fik 4 minifigurer med, og ja, en af minifigurerne var selvfølgelig den her White Ninjoid, eller Ninjoid White. Den her minifigur koster simpelthen 343 kr. Ny, og så koster den her figur simpelthen 261 brugt. Så overall synes jeg, at det er virkelig, virkelig cool, at vi har sådan her en hvid Ninjoid. Jeg synes bare, at det her design er virkelig, virkelig fedt. Jeg kan virkelig godt lide det her rustning piece, og det her headpiece. Og ja, prinsene er også virkelig, virkelig fede. Så på 8. pladsen har vi simpelthen Aceticus. Jeg ved ikke helt, om jeg udtaler hans navn 100%. Det er også lidt lige meget. I hvert fald kom den her minifigur simpelthen ud i år 2012, hvor man simpelthen kunne få den her figur i et sæt, som simpelthen var sæt nummer 9450 Epic Dragon Battle. Den her minifigur koster simpelthen 346 kr. Ny, og så koster den simpelthen 148 brugt. Overall kan jeg virkelig, virkelig godt lide den her minifigur. For det første har den her figur nogle virkelig, virkelig fede prints. Så kan jeg virkelig godt lide det her moldede hoved. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide de her moldede slangeben. Og ja, så den her mørkegrøn farve også virkelig fed. Og vi simpelthen straks videre til 7. pladsen, hvor vi simpelthen har Akita. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2019 i sæt nummer 70678 Castle of the Forsaken Emperor. Den her minifigur koster simpelthen 349 kr. Ny, og så koster den simpelthen 315 kr. Brugt. Og overall kan jeg virkelig, virkelig godt lide den her minifigur. For det første kan jeg virkelig godt lide prinsene, så kan jeg også virkelig godt lide den her ræve eller ulvehue, hun simpelthen har på, og ja, hendes hår ser også rimelig fedt ud, og så kan jeg især også godt lide den her kappe, hun simpelthen har på. Nu er vi simpelthen nået til 6. pladsen, hvor vi simpelthen har Samurai fra år 2011. Den her minifigur kunne man simpelthen få i 2 sæts i år 2011. Det første sæt er simpelthen sæt nummer 2505, Garmadon's Dark Fortress. Så er det andet sæt simpelthen sæt nummer 2507, Fire Temple. Den her minifigur koster simpelthen 373 kr. Ny, og så koster den simpelthen 169 kr. Brugt. Så overall kan jeg virkelig godt lide den her Samurai-figur. For det første har den her Samurai-figur et virkelig, virkelig cool mold. Jeg synes, det her mold ser virkelig, virkelig fedt ud. Der
er også nogle virkelig cool prints på det her mold. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide, at den her minifigur har fire arme. Nu er vi simpelthen kommet op i top 5. Og ja, på femtepladsen har vi simpelthen The Overlord, eller Overlord for 2014. Den her minifigur kunne man simpelthen få i et sæt i 2014, som simpelthen var sæt nummer 70728, Battle for Ninjago City. Den her minifigur koster simpelthen 445 kroner ny, og så koster den her minifigur simpelthen 294 kroner brugt. Designmæssigt er jeg ikke den største fan af den her minifigur. En af de ting, jeg godt kan lide ved den her figur til gengæld, er det her virkelig fede guld rustning piece, han simpelthen har på op ved sine skuldre, og prinsene på brystet og på benene er vel også okay, men jeg kan bare ikke særlig godt lide det her print, han har som ansigt, og så kan jeg heller ikke særlig godt lide den her sorte hjelm, han simpelthen har på. Så ja, det er ikke den fedeste figur i min mening. Nu er vi simpelthen kommet til fjerdepladsen, så vi nærmer os simpelthen top 3'en med de dyreste Lego Ninjago minifigurer. I hvert fald på fjerdepladsen har vi simpelthen Kilo. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2018 i sæt nummer 70642, Kilo vs. Samurai X. Den her minifigur koster simpelthen 478 kroner ny, og så koster den simpelthen 416 kroner brugt. Så overall kan jeg virkelig godt lide designet på den her figur. Og det er virkelig fedt, at det er en big fig. Jeg kan virkelig godt lide formen på den her big fig overall. Jeg kan også virkelig godt lide, at vi har noget printing på den ene arm. Og jeg printede på brystet også virkelig fedt. Og ja, så kan jeg selvfølgelig også virkelig godt lide den her Oni-maske. Så nu er vi simpelthen nået til top 3'en. Og så er vi simpelthen også nået til tredjepladsen, hvor vi simpelthen har JNRG. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2012. Og man kunne simpelthen kun få den her minifigur i et sæt i år 2012, som simpelthen var sæt nummer 9570 NRTJ, så ja, sættet hedder simpelthen det samme, som minifiguren hedder. Den her minifigur koster simpelthen 487 kroner ny, og så koster den simpelthen 242 kroner brugt. Så overall synes jeg virkelig, at den her J-minifigur er sindssygt fed. For det første kan jeg virkelig godt lide det her lyn, der går sådan ned af hans krop. Det ser virkelig cool ud. Så kan jeg også virkelig godt lide hans maske med det her lyn. Det eneste, jeg ikke så godt kan lige ved den her figur til gengæld, er den bare i den her helt standarde mørkeblå farve. Nu er vi simpelthen nået til andenpladsen, hvor vi simpelthen har Lloyd DX. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2014, og i år 2014 kunne man simpelthen kun få den her minifigur i et sæt, som simpelthen var sæt nummer 5004076 2014 Target minifigur gift. Det her, det var simpelthen sådan her en minifigur pack, som man simpelthen kun kunne få i Target. Jeg ved ikke helt, om man kunne overhovedet få den her i Danmark. I hvert fald var det sådan her en minifigurpack, hvor man simpelthen fik en figur for Ninjago, en figur for Marvel, en figur for City, og så simpelthen for en figur for Chima. Den her minifigur koster simpelthen 546 kroner ny nu i dag, så det er sindssygt dyrt. Og den her minifigur koster simpelthen 419 kroner brugt. Så overall synes jeg, at den her minifigur er sindssygt fed. For det første kan jeg virkelig godt lide den her drage, der simpelthen er på Lloyd. Og så kan jeg også virkelig godt lide den her grønne farve. Den ser bare virkelig fed ud. Og så kan jeg også virkelig godt lide det her ansigt, Lloyd simpelthen har. Så er vi simpelthen nået til førstepladsen, hvor vi simpelthen har den dyreste Lego Ninjago minifigur. Og den figur, vi simpelthen har, er simpelthen Phantom General. Den her minifigur kom simpelthen ud i år 2012, hvor man simpelthen kunne få den her figur i et sæt, som simpelthen var sæt nummer 9445 Fangpire Truck Ambush. Den her minifigur koster simpelthen 642 kroner ny, så ja, det er en virkelig dyr minifigur, og så koster den her minifigur simpelthen kun 204 kroner brugt, så ja, den her figur er meget mere dyr, hvis man gerne vil have den ny i forhold til brugt, som I kan høre. Så overall er jeg en rimelig stor fan af det her design. Jeg kan virkelig godt lide den her slangehale, han simpelthen har. Det her piece er bare virkelig cool, og så kan jeg også virkelig godt lide det her moldede hoved, han simpelthen har med de her to hoveder, og ja, så er prinsen er også rimelig cool på den her minifigur. Så det var simpelthen alt for den her top 10 dyreste Lego Ninjago minifigur video. Jeg håber på
håber virkelig selvfølgelig, at I synes, at den her video var rigtig sjov og rigtig fed at se. Jeg synes som altid, at den her video var sindssygt sjov at lave. Hvis I synes, at den her video var rigtig sjov at se og rigtig fed at se, så må I meget gerne overveje at smadre den like-knap, så vil jeg blive sindssygt taknemmelig. Og så må I selvfølgelig også meget gerne overveje at subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet, så vil jeg selvfølgelig også blive virkelig glad. Og ja, ellers håber jeg egentlig bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye.